Velkommen til Bruxelles. Et meget varmt Bruxelles. Ja, faktisk har vi haft hedebølge over en uge. En uge, som også var præget af to begivenheder, som fandt sted før denne her uge og langt fra byen her. Første begivenhed var folkemødet på Bornholm. 7 år har denne Roskilde Festival for politiske nørder efterhånden holdt sig i live, og hvert år med stadig større succes. Over 3.000 teltarrangementer blev det til, med sammenlagt over 100.000 deltagere. Jeg har været med alle årene, og i år havde jeg 10 EU-debatter, som alle var meget anderledes end den slags tidligere har været. Efter Brexit, så er det i hvert fald, tror jeg, Christian skal under på, for os, der arbejder i Bruxelles, så er verden forandret, fordi vi har sagt farvel til en af vores store venner. Anden begivenhed var Brexit. Briterne stemte leave få dage efter folkemødet sidste år, og siden har alvoren fået fat i også danskerne. 71% bakker i dag op om EU. Det er 12% flere på bare et år. Ingen gider længere at høre på populister, som kører EU-bashing på frihjul. Nej, i dag vil folk have svar på, hvad substansen er i medlemskabet, blandt andet om det indre marked. Jeg sidder sammen med Morten i det her indre markedsudvalg og arbejder med lovgivningen på indre markedet de sidste 10-10,5 år. Og det er kernen, det er motoren. I dag lørdag er det årsdagen for Brexit. Og først lige nu er vi begyndt at fatte, hvad denne skelsættende begivenhed kommer til at betyde. Ikke mindst for et britisk samfund i frit fald, både økonomisk og ikke mindst politisk. Ingen europæisk begivenhed har af samme grund haft større indflydelse på danskernes hjerner og hjerter. Også her i Bruxelles er alting forandret. Skilsmissen er først lige begyndt. Hollænderne sagde nej til EU-højrepopulismen. Franskmændene gik endnu videre og har nogle helt nye super-europæer som præsident, oven i købet med et absolut flertal i parlamentet bag sig. Her i parlamentet er vi så småt ved at skulle sige farvel til de britiske kolleger. I indre markedudvalget blev den ellers populære britiske formand, Vicky Ford, for nylig stemt ind i det engelske underhus. Og forleden valgte vi så ny formand, belgiske Annelien van Bonshøjt. Jeg kender Annelien godt, for vi er begge rapportører, som det hedder, på det nye forslag til e-kort. E-kortet er en slags pas, som vi skal gøre det nemmere for servicevirksomheder at krydse grænser og konkurrere om opgaver til fordel for os som forbrugere. Men det bliver ikke nemt. Jeg håber, vi kan være enige om én ting, som formanden også var inde på. Vi ønsker alle sammen et velfungerende indre marked. Ingen ønsker at lave lovgivning bare for at lave lovgivning. Jeg gør i hvert fald ikke. Vi gør det ikke. Kun hvis det har værdi for Europas virksomheder og for økonomien og i sidste ende for vores borgere. Industri og erhvervsliv er generelt glade for ideen om et e-kort. Men i byggeriet og især i tyske og franske byggevirksomheder og i fagforeningerne er man enige om at protestere voldsomt. Her er der ingen appetit på konkurrence, som de foretrækker at kalde fusk og social dumping. Ak ja. Det er ikke let, og det er ikke for ingenting, at jeg denne her uge skrev i en kronik i Berlingske Tidende, at det helt store skel i europæisk politik ikke er mellem højre og venstre, men mellem nord og syd. Man kan kun håbe, at præsident Macron og hans nye flertal får mulighed for at ændre kursen på de reaktionære franske fagforeninger. Ikke mere herfra, men jeg er tilbage i næste uge, blandt andet med mere nyt fra de nystartede Brexit-forhandlinger. Vi ses.